Hallo, er der ikke nogen baske fly i GTA egentlig? Er der egentlig, altså sådan, er der ikke sådan en baske, ligesom der er de der helt sade biler der, så må der dog være nogle sade fly, fordi så det er jo bare, altså, fordi jeg har ikke penge, og jeg ved ikke, om man måske bare skulle... For nu. Det kunne jeg ikke bruge. Men, Hej, Jesper! Hydra, nej, det er den der lille flyver der. Okay, jeg hopper lige op på lidt 2 sekunder. Jeg skifter lige karakterer. Motherfuck RAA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 A
der har bygget, lige han der har bygget noget til, at jeg kan flygte på. Er det ikke spawn car? Du, hvordan er det, jeg spawner en bil? Spawn car. Du er blevet løsladt. Okay, fedt. Det var ikke lige det, jeg regnede med. Car Hydra. Ej, okay, det var ikke lige... Du, hvordan fjerner jeg den her igen? Det var ikke lige den, jeg ville have spawnet. Det var ikke... Det var ikke den, jeg ville spawn. Hvad hedder den? Det der crack power der, hva? Hvad siger du? Det der crack power der, det er da godt nok noget. Skal du have nogle tøsk, eller hvad? Ja, er der sådan en, der kan godt kan lide at knæve mennesker? Knæve mennesker? Knæve. Knæve? Please. Ja. Jeg forstår ikke spørgsmålet. Det er fordi, jeg har et lig, jeg gerne vil af med. Har du et lig? Tror du, jeg fuldstændig ligner, jeg er en psykopat, eller hvad? Nej, men det... Hvis du går den vej ned, så ligger der et lig. Ja. Ja. Har du bare... Har han penge på sig, eller hvad? Ja, det har han faktisk. Uden pis. Okay, jeg løber ned. Hallo, hvordan er det, man... Hvad hedder den der motorcykel, der kan flyve? Er det Bossart? Brisser, batcykel. Op. Er det den der? Hvor er han henne? Der er han. Han ligger lige her. Jeg kan sgu ikke se ham. Kan du ikke se ham? Han ligger lige. Prøv at komme her. Og der. Prøv at smide ham. Kan du se ham nu? Hvad fanden har du lavet ved ham? Ja, han prøvede jo at sende nogle gutter efter mig, og så var jeg lige nødt til at tage lid af ham. Så har hans lille gruppering ikke kommet efter mig igen. Nå, det er sådan noget bande noget, eller? Nej, det er sgu ikke engang bande. Og så er jeg sgu ikke noget til råd for ham. Har han noget... Det er sgu helt lort. Du må have en god dag, Crackhead. Har du lige dræbt ham, eller hvad? Ja, han er helt frisk. Så tror du godt, jeg kan spise ham uden at få dårlig mave? Okay, fedt nok. Det er sjovt, når ambulancen kommer herud. Og bare sige, at vi har taget os af ham. Goddag, frøken. Der er ikke noget at komme efter. Okay, ja, efter. Jeg har jeg spiser ham bare. Ja, det gør du. Har du bare fuldstændig hakket ham op, eller hvad? Ja da. Han stod og kom og alt. Tror du, det gør noget, jeg knipper ham, inden jeg spiser ham? Jamen, det gør du da bare. Okay. Jeg tror, det er til den slags, det har de nemlig at gøre. Jamen, han er død, så det skulle da lige meget, hvad han var til. Det var bare mere, om ja, det var. Ja, han er stadig varm. Du går bare i gang. Ja, ja, tak. Ej, det er bare en hånd op i røven på ham, man. Det er sgu da meget frækt, det her. Kom bare rundt med en hånd op i røven på ham. Og så tager vi lige en køretur. Bare lige, hvis du kunne lade være at aflevere ham til en læge, og bare lige lade ham rådne op, så vil jeg blive rigtig glad. Ja, men jeg kommer til at hakke ham i små stykker. Hvordan fanden er det nu, den virker, den her? Jeg kan ikke huske det. Ej, den kan skyde, det er sgu da ikke meningen. Hvor fuck kan den skyde? Shit, fuck! Fuck! Det var sgu da ikke... Ej, shit! Det var sgu da... Fuck! Det var ikke den. Og det er den der. Hvorfor letter den ikke? Nej, jeg skal nok lade med at skyde, det var heller ikke meningen. Nej, lad være! Ej, for helvede, hvordan du forlærer jeg ikke? F... Ej... Åh, for helvede... Jeg styler jo bare, jeg flyver ikke. Ej, hak. Nå, er det numpadden? Det kan godt passe. Jeg smider altså ham af her, jeg gider sgu ikke have ham med rundt. Jeg var sgu rørende op, det er andet lille ord. Det er ikke kontrol, så styler jeg bare. Okay, sådan der. Det er sgu da ikke at flyve det her, det er sgu da mere at svæve. Det er sgu da meget drengrøv.
Okay, så der er kontrol, når jeg booster den, så er det kontrol. Jeg lærer på at gøre mig til op. Goddag! Hvad fanden er det for noget? Hvis I skal fikse jeres vogn eller noget, så kommer I bare til mig i stedet for det lortværksted her. Ja ja, hvor holder du til henne? Jamen, jeg hedder bare Dirk. Ja ja, okay. Hvor holder din garage til henne? Dirk. Ja, for helvede. Ja, den holder til i Dirk-området, ikke? Ja, jamen, du tænker bare til, jeg kan bygge alt. Jamen, det er kraftigt, det kan vi da se, når det er... Prøv at se, det er ikke noget, I kan se. Prøv at se, hvis jeg lige gør sådan her. Ja, den dame er fin. Ja, det er flot, ikke? Ja, ja, den kan godt komme op. Prøv at se her. Den kan komme rimelig hurtigt op i fart. Ja, det gjorde, ja, det gjorde sgu en smule ondt, det der. Det var sgu ikke lige meningen. Jeg skal lige love for, at der er knald på det. Ja, det var alt med vilje, det der. Jeg har ikke helt kontrol over det altid, jo. Ja, det skal jeg da lige. Det er, når man kommer til at give det for mig karburater. Nå, kan du give den bil lave så en karburater? Hvad for en af den? Den der er sort der, men det er rundt. Ej, det er umuligt, det kan jeg. Nå, det kan du ikke. Det er sgu da en fin bil, den du har herovre. Ja, den her, eller hvad? Ja, den lille her. Ja, den er sgu ikke min. Skal vi køre om kamp? Nå, det tror jeg ikke. Det er det, jeg mener for langsomt. Nå, okay. Fuck! For helvede. Jeg skal altså rykke den der, boost-knap der. Ja, for helvede, du har det er sgu dumt. Jeg har sat den lige ved lillefingeren, og jeg har spasmer i lillefingeren. Så lige pludselig, så ude af det blå, så kan jeg bare... Nej. Ram jer nu. Ja, nu er du dame mekaniker. Kan du også reparere de to der, du lige har slået ned? Hvad fanden er der sket med dem? Det var for den raket der. Blev de ramt af... Ej, for helvede, mand. Ja, for satan. Hvor fanden blev vognen af? Er der sket noget med den? Ja, den fløj i dame den vej der. Jamen, for helvede, mand. Jeg kan sgu da ikke... Ja, et par hundrede meter den vej. Giv du godt at stoppe, mand? Sådan der. Gamle lort. Du skal ikke slå ud efter mig. Hvor fanden blev vognen af? Hvor fanden blev min vogn af, når den holder herhen? Du skal fandme ikke jagte mig med kniv. Du er syge hovedet, jo. Dame. Hva? Så dopper du kraft. Ja, vent nu, du er syg i hovedet, mand. Du er sgu da syg i hovedet. Så dopper du. Ja, det er sgu da godt, jeg har installeret lidt supersukker på den her. Så dopper du kraft, dame. Så dopper du kraft. Kan jeg aldrig ski? Bare lidt afstand, sådan der. Er det VDM, det der? Det er en kraftig miniat, mand. Ej, det er simpelthen fucked, det der. Så stop. Du skal stoppe nu. Au, for helvede. Så kom. Hvad bilder du dig ind, mand? Så kom. Hvad ved du, mand? Så kom. Du taler med smart, hva'? Au, for helvede. Ja, du taler med smart. Politiet. Det er politiet. Du skal fandme ikke stoppe. Au, for helvede. Og hvad fanden parerer du, eller hvad? Din lille lort. Au, for helvede. Stop af. Ja, tak, mand. Jeg kom bare på den her. Ja. Jeg har sgu ikke gjort noget. Jeg er bare handicappet. Du er ude at race. Jeg har fandme aldrig gjort nogen noget. Jeg er bare handicappet. Du, har du lige været den anden af den her, eller hvad? Du er lige ret. Jeg må lige det. Okay, vi prøver det sidste bil. Den sidste. Fordi du kan han få stress over mig, det ved jeg bare. Hej, Kobo. Pega... Hvad fanden... Hvordan spawner jeg den? Vigilante. Hold da kæft. 100 på den kan også skyde eller den latterligt. Ja. Det skal jeg nok lade med. Sej bil. Hov. Du skal ikke tage op på den. Du var heller ikke vej. Nu blev du bare sådan. Hov. Du var ikke med vilje. Hvad fanden er det for nogle køretøj, du kører i? Det er sgu nogen, jeg selv har bygget. Ja. Du har aldrig bygget en ski. Er jo. Er ikke sådan en Batman-bil? Åh, det er det. Det er sygt sejt. Ja, tak. Kan I se noget, den kan?
Hvad er det, jeg har blånet om bagved? Det, prøv at komme og kigge om i den. Ja, flyt dig lige. Hej Jesper! Der virker den! Endelig! Hej Jesper! Yes! Tak for hosties. Jeg har bare ventet på at kunne fyre den her. Skete der noget? Nej. Skete der noget? Ej, for helvede. Her betjent? Ja. Jeg tror muligvis, det er mit køretøj, der har været skyld i det, der er sket der. Hvad for helvede? Det er fordi, at du er en af at gøre sådan her, så gør du gør alt muligt. Er du okay? Det er sgu da meget rart, du lige. Jeg tror muligvis, en bil er krasset af. Ja, det kan jeg godt se. Er noget? Jeg kan vi lige prøve lige, om vi lige kan vende den om. Den er så halvdyr, den er. Jamen, det kan jeg godt se. Jeg tror bare, jeg kan fikse den. Jeg har bygget den ud af ren skumgummi. Kan jeg lige prøve at fikse den for dig, eller? Ja, det må du gerne. Eller jeg er egentlig selv mekaniker, men jeg har sgu lidt ondt i hovedet. Men det kan jeg godt forstå. Det er en fin bil, du har. Ja, det er jo tak. Bil. Hva? Er det ikke Batmans bil? Ej, det er mange gange. Det er ikke rigtigt. Batman findes ikke i virkeligheden. Nej. Det er bare en film. Det er bare en film, ja. Ja, det er ikke, det er ikke rigtigt. Batman. Nej. Sådan, den er whippen væk. Åh, tusind tak, mand. Det er fandme sødt af dig. Jeg skal lige sende dig en lille regning. Ej, det behøver du ikke at tænke på. Jeg skal nok lade være. Det er fint nok. Ej, nej. Hvad fanden er der sket her? Hvad er der sket? Ja, det ved jeg ikke. Hvad sker der, mand? Nå, han bare lige... Yeah. Folk de falder sgu i koma over, hvor hurtigt din bil den er. Nå, er det eller hvad? Ja. Du skal sgu da ikke sparke til sidst bare i lag, mand, din idiot. Giver du ryk dig? For helvede, mand, jeg skal bare væk. I kan bare komme her af mig. Haha, I'm ready, I'm out of here, bitch. Hvad er det, I skrev? Den der RC Bandito der. Den sidste. RC Bandito. iPad. Er det ikke sådan, hvor man skal springe den i luften eller sådan noget? Jeg har bare en mindre bil end dig nu. Vi kører jo kamp, eller hvad? Din dværg gider du gå ud af den bil. Ah, min bil er mindre end din. Ja, min er hurtig. Ej, det tror jeg så ikke. Ja, det tror jeg. Skal vi køre en kamp, eller hvad? Ja, ja. Er du klar? Ja. Lad os en anden ende. Okay. 1, 2, 3 nu. Jeg snød jo aldrig en ski, mand. Du har... Au, for helvede. Kan man køre under den der andre biler? Åh, det kan man ikke. Under den der. Er I klar? Åh! Ej, jeg kunne næsten. Nej, hvad er det for en fin en, det der? Nej, hvor du fin, hva? Jo, tusind tak, jeg har selv bygget den. Nej, goddag. Ja, goddag, jeg står lige ude, hej. Goddag. Goddag, jeg har selv bygget, ja. Nå. Ja, skal du prøve at have en tur i den, eller hvad? Jamen, det kan jeg da godt. Kan jeg sidde ved siden af, eller hvad? Det ved jeg ikke. Prøv at se, om du kan hoppe ind. Jeg kan da lige prøve. Så skønne. Er du sikker på, at den ikke er løst? Nej, det kan godt være, der kun kan sidde en i den. Jeg skulle ikke lige tænke over. Nej, men det tror jeg også godt. Au! Oh, for så er du der, kære af. Ja, så er det bare på 30. Lad os gå. Nå, okay. Hej, rødhøjder. Hold din kæft, din. Hvad satan? Er det sådan en bil, der kan snakke, eller hvad? Nej, jeg skulle selv bygge den. Nå, for helvede, det er jo kraft, det med vildt, sådan en stor mand. Ja, man skal bare lige krumme ryggen sammen. Ja. Åh, ja. Den er god nok. Må lige prøve at gå en tur, kom tilbage. Ja, du kan bare lige komme, eller så røber du, så skal jeg. Ja. Nå, jeg tror, jeg skal slutte her for i dag, for jeg skal hjem, og så skal jeg lave madpakke til Freja, og så skal jeg, efter jeg har lavet madpakke, så tror jeg, jeg går ind, og så skal jeg lægge mig til at sove, fordi jeg er fuldstændig færdig. Jeg er færdig som gårdsanger, jeg er ikke to potter. Hej Jesper! Vær. Du skal ikke være nervøs, du skal